rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der har jeg lige filmet min hverdagsmakeup, fordi det har været mega efterspurgt. Det her det er i hvert fald den makeup jeg går med til hverdag, så jeg håber, at jeg kan give noget inspiration til, hvad I måske kunne gøre. Altså, jeg synes egentlig, at min hverdagsmakeup-rutine sådan svinger rigtig meget, alt efter sådan, hvilke produkter jeg bruger og hvordan jeg bruger dem. Men sådan, det her, jeg har filmet i dag, det er i hvert fald sådan, min hverdagsmakeup lige pt. Så lad os egentlig bare komme i gang. No stress if you don't focus less. I must confess, my destiny's manifest. There's some vortex and sweats. I make tracks like I'm homeless. Rap orgy with Porgy and Bess. Capture your bounty like Elliot Ness. Yes, bless you if you represent the fool, but I hex you. The switch is rule if you do. Voodoo, I can do what you do. Easy, believe me. Fighting niggas give me heebie-jeebies. So why you imitating Al Capone? I be Nina Simone and defecating on your microphone. Sådan jeg lagde min makeup. Jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!